Det, der gør forskellen fra en folderdør til en skydedør, det er, at den er tophængt. Det vil sige, at vi har sådan en rullevogn her, som bliver monteret i en topskinne. Og det gør, at al vægten fra Lacuna hænger i toppen. Det er jo også et produkt, de selv har udviklet. Og igen i rustfri stål. Og der har vi igen den her, noget af det, som de også har, som ingen andre har. De har deres egen justeringsmuligheder. Vi har simpelthen en justering op og ned på døren i beslaget her. Og når du har justeret den højde, du vil, så sætter man en lille pilotskrue i her. Og så er den justeret. Hvis døren skulle sætte sig eller have brug for en justering, så er det bare at skrue pilotskruen ud og justere op og ned på det beslag her og sætte pilotskruen i igen. Og det her beslag er der jo ikke nogen andre, der har. Det er jo igen et Lacuna selv har udviklet, som de selv er kommet på markedet med, sådan at det er kun til deres produkt. Og det er en af de ting, der gør det helt specielt ved de her folder her. Og den bliver båret i det her. Det er Lacunas topkarm. Selve karmen er lavet i, den er 11,5 cm. Det er alle karme generelt på markedet. Så Lacuna-døren passer jo ind i alle huse, hvor du piller et gammelt element ud, fordi du har den her 11,5 cm karm. Så har Lacuna det udover, det er jo deres spærreskinne. Det er jo igen den her rustfri stål skinne, som de laver. Og det er jo den, der bærer hele døren, hvor den her rullevogn her, den kører i. Den her overkarm her, det er jo det, der er anderledes ved Lacuna i forhold til skydedør, det er, at hele vægten er båret heroppe. Og det sætter selvfølgelig krav til den bygningsdel, man monterer en Lacuna-dør i. Fordi når du sætter en skydedør, så har du al vægten i bunden. Det vil sige, at du har det på soklen, og du har alle kræfterne flyttet ned, og det er ikke noget problem. Med en Lacuna-dør, der skal man hele tiden være opmærksom på, at den er monteret som topstyret. Og det gør jo, at når den er styret i toppen eller tophængt, at der skal være krav til, at den hænger i, og det skal man altid være opmærksom på. Hvis der er styr på det, så er Lacuna det perfekte produkt. Og det gør, at der er ikke mange ønsker, man ikke kan imødekomme i forhold til de her folder. Hvis man kommer til en af de her gamle, fine huse, hvor der er de gamle murede stik og sådan noget, så lægger man jo ikke lige en jernbjælke igen og så ændrer på hele facaden. Så har de faktisk lavet den her overkarm, som er en lille smule større. Som den standard overkarm her fra Lacuna, når du ser den udefra, den er 93 mm, mens den er 116 mm. Det gør, at den er en lille smule større. Den her side, den vender ind af, og det er jo den side, der vender ud af. Så får du en noget stærkere overkarm, men det der er hele pointen her, det er, at den er fiberforstærket. For inden den kamera, der ligger der de her fiber, og det gør, at du laver en fiberforstærket overkarm. Og så kan vi faktisk lave en selvbærende overkarm op til 3,40 meter. Og det betyder, at i de fleste huse, både på terrasser, indadgående gamle huse med murede stik og alt det her, der kan vi montere en dør uden at belaste murværket, fordi at døren den kan bære sig selv. En anden ting ved Lacuna, som det fremgår ikke lige helt her, det er jo, at alle karme, det er både sider og topkarm, alt det kommer jo forboret. Så når du som montør skal montere en Lacuna der, så er det hele boret for. Der er boret huller til alle skruer. De sidder inde bag tætningslisterne. Skruerne er med. Så det eneste du skal, det er at samle karmen, sætte den ind og bruge de allerede forborede huller. Det er jo sindssygt smart, fordi så har man lavet alle de her med, hvor man bryder træet, og man får ikke flækket noget eller gjort noget, når man står og skal montere. Og der kan vi faktisk se det her med, at de har 3 tætninger. De har jo den her udvendige tætning udadtil, som er den, der tager fysen af vand, men man har en dobbelt tætningsliste indadtil, i stedet for alle andre døre har jo kun én. Og det gør jo igen, at man kan overholde det her tæthedsgaranti, for der har altid været den der skrøne omkring, at folddør, de er ikke tætte. Det kan jeg også garantere, at det er en Lacuna folddør. Den overholder alle krav til tæthed. Når man så har, hvis nu man vælger de her folddør her, og man har sådan et fint hus, hvor man vælger en dør i måske massiv egetræ eller massiv mahogni, så vil det jo ikke være pænt at stå og kigge på, at du har en hel mahognikarm hele vejen rundt, og så har du den her hvide skinne. Så laver vi faktisk sådan en profil her, som bliver pålimet skinnen. Så når du ser udefra, så den her skinne, det er bare for at vise, at du får ikke det her hvide skinne oven på en egetræsdør, det vil jo skrige, når man kigger udefra. Så bliver der faktisk pålimet den her. Så når du kigger på døren, selv skinnen er beklædt med egetræ. Det er jo rigtig lækkert, når man kigger på den her. Den kommer selvfølgelig formonteret fra fabrikken, det er ikke noget, vi står og sætter på. Så har vi jo, der er jo en masse tilvalg, når man laver Lacuna. Fordi vi har jo det med, at vi skal gerne, tit og ofte, så sætter man jo et moderne produkt ind i en gammel villa. Og der har vi meget med sprosser og sådan noget, og de har et stort udvalg. Nu har jeg bare taget lidt af den med. Både med kælinger på og med fasede kanter. Vi laver selvfølgelig også sprosser både i mahogni og i egetræ, i hårdt træ. Så der er stort set ikke den sprosse, man ikke kan ramme. Så hvis man har en Lacuna, der det skal ligne de eksisterende elementer, der er i huset, og der er noget med sprosseflugt rundt, så har vi jo alle muligheder for at ramme de her sprosser med alle de her forskellige typer, der findes her. Så jeg vil sige, når man skal montere Lacuna eller sælge Lacuna-dør til et eksisterende hus, og det her med, kan det passe sammen, det er der stor grad sandsynligt for, vi kan altid få det til at passe sammen. Ligesom med bundtrine, det kommer jo ikke kun i egetræ, det har de også i forskellige sorter. Så vi kan altid få det til at minde, også så det er sådan ren eksistentielt, det passer til et gammelt hus, så man ikke tænker, at så står der sådan en helt ny folde der, og det passer slet ikke til den her gamle patricievilla. Det er slet ikke tilfældet her.